Du står nu foran hyggeklubben, eller hyggeren, som den bliver kaldt. Klubben ligger nede i kælderen her i nummer 58. Der er cirka 40 medlemmer, der har mulighed for at mødes her hver anden lørdag eftermiddag mellem kl. 12 og kl. 5, altså når der ikke er corona. Klublokalet er ikke så stort, så der er ikke plads til alle 40 medlemmer på én gang, men sådan cirka 20 personer ad gangen. Det er Astrid på 82 år, som er medlem af klubben og som bor i rækkehusene herover på den anden side af vejen, der har fortalt os om stedet. Da jeg spurgte Astrid, hvad man sådan laver i hyggeren på en lørdag eftermiddag, så svarede hun, at det handler om dansk hygge, så man behøver ikke nødvendigvis at lave noget. Der er et lille køkken i klubben, der bliver lavet dansk mad. Man kan også købe kaffe og vand. Nogle spiller spil som ludo, terninger eller kortspil. Og der bliver også spillet musik. Det kan være gamle danske evergreens eller noget andet godt. Astrid mener ikke, at de mærker noget til, at det skulle være en ghetto her. Hun har boet på Stengårdsvej i 28 år og siger, alle jeg kender er glade for at bo her. Jeg spiller petanque om sommeren, dart i krydset, året rundt, altså når der ikke er corona. Men Stengårdsvej har altid haft et dårligt rygte. Det havde det også, dengang jeg først kom hertil. Men jeg har det godt her. Med min tyrkiske nabo for eksempel. Vi vinker til hinanden hver dag gennem vinduet, og det er der en tryghed i, så ved vi, at hinanden er der. Da jeg var forbi Astrids hus, så kom naboen faktisk sjovt nok ud med en potteplante, en stikling, han havde fået til at gro, som han ville give til hende. Så nok er der nok noget om snakken.